Hej så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal jeg, lave en miniby ud af noget af den plads, jeg har her. Der er lidt meget plads at lave den på, derfor vil jeg tage jer med på rejsen. Så tager jeg den her til at starte med. Stiller op. Jeg tror, det skal være sådan der. Siger det bare lige, at jeg har rigtig meget. Her kan I så se, hvor meget der er. Der er lidt. Bare lidt. Tænker, vi skal tage den her herop. Sådan og sit. Her. Ja. Kommer det til at være en lyskæde ned her. Her kommer der til at være kælkebakke. Kommer til et landsby. Måske at være her eller sådan et marked. Ja, følg med. Jeg tror, vi tager den her sådan. Kunne den ikke godt stå der? Nej. Hvad er godt, og hvad er ikke godt? Synes måske, vi kunne stille den sådan her. Sådan var det lidt skrå. Nej, passer fint lige der. Skriv lige en kommentarfeltet, om I synes, det bliver godt det her, eller ej. Nu tænker jeg lige hurtigt, at vi tager den her væk, på grund af, at jeg har andre idéer med det her. Så tænker jeg, at vi tager den her. Ja, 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 ja. Så skal vi have Tuborg. Nej, ikke reklame. Se, den tænker jeg, vi kan stille her, som i kanten af sådan. Tænker, vi skal have en sådan. Ja. Jeg kan sgu ikke huske, hvad det hedder. Et marked. Ja, julemarked. Kommer til sådan at være her. Kommer landsbyen til at være der. Det er planen indtil videre. Jeg tror også, vi kan tage den her setup sådan. Til marked. Hvis vi stiller den her. Ja. Jeg kan ændre på det hen ad vejen. Vi har jo også sådan en popcorn-sælger her. Med popcorn i. Ja, ja. Brændte mandler. Ja, ja. Ja, ja. Det hele er der, stå. Så, så. Nu har jeg lige fået sat sådan en lyskæde herop. Så har jeg også lige sat nogle mennesker op der, der kalker med sin hund. Tænker, at vi skal have den her ind i markedet på en eller anden måde. Vi skal have rykket lidt rundt på det sådan. Følg med i videoen. Ja, ja. Så er vi kommet lidt videre. Sådan da. Tænker, det her, det er der jo lys i. Noget alt det her er der også lys i. Der er lys i det deroppe. Ja. Vi mangler lige lidt herover. Bare lige lidt. Nå, følg med. Nu fik vi sat nogle huse op, sådan her. Ja, ja. Byen hernede. Skal nok blive godt, det her. Nu har jeg så lige fået hjælp af min mor, og vi er nået så langt her. Indtil videre. Ja, ja. Ja, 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 ja. Så, nu har vi nået lidt mere. Kom med nyere. Jo. Det var ikke mig. Ja, det er noget af. Det bliver godt, det her. Så mangler vi lige det sidste touch på det hele. Tænker, at den skal stå sådan cirka her. Der står den godt. Kommer lige et remix af det hele, når det er tændt.
Nu er vi så nået til det endelige resultat af min lille, eller lille, lille, store nisseby. Det var første del af den. Så ja, det er hele min nisselandsby. Så er der ikke andet end at sige, ses i næste video. Peace.